succes med at holde på bolden, end svenskerne har, som mere lever på kontra og står i den her klassiske 4-4-2. Skidt. Aflevering fra Patrick Banggaard. Der er muligheden, og så kommer han ikke selv tilbage. Hvem det er? Straffespark. Den er klokkeklar. Straffespark til svenskerne. John Guidetti. Og hvad så her? Patrick Banggaard, ja. Den er vel god nok. Udvisning til FC Midtjylland. Midterforsvaren. Det er jo en fuldstændig katastrofal udvikling i sådan en testkamp her. Skidt aflevering her, der sender John Guidetti afsted, og der er han altså stukket, så prøver han at rette op på det selv. Patrick Banggaard. Ja. Han får vel nærmest taget begge ben på den svenske angriber. Jeg skubber ham lidt i ryggen. Læg mærke til, at det er egentlig ret godt lavet af John Guidetti. Frederik Jørgensen er altså med og prøver at takle ham. Får lige vippet hen over skinben på ham. Det er rigtig skidt og egentlig fuldstændig unødvendigt. Og det er selv samme John Guidetti med den italienske førerpar. Og det svenske fuldskæg. Jakob Busk redder straffespark mod Portugal i testkamp. Gør han det igen? Nej, han er tæt på. Med en svensk føring i Lyngby efter små 17 minutter spil. John Guidetti scorer sit ganske imponerende 10. mål for det svenske U21-landshold i kamp nummer 18. Altså en ung mand med mål i støvlerne. Det var lige ganske sikkert sat ind. Så Nikolaj Brock Madsen her. I den direkte duel med Philippe Lander. Og han kommer til at ligge meget alene, Brock Madsen. Der er noget afstand nu fra Lasse Wien og Lukas Andersen. Uffe Bæk med hjørnesparket. Ups, den er drejet ind. Ja, fast, mand. Fremragende lavet af Nikolaj Brock Madsen. Det er jo Zlatan. Så er der udlignet i Lyngby. Prøv lige at se den her, når den kommer i langsom gengivelse. Hjørnesparket fra Uffe Bæk. Og den får han altså drejet ind på nærmest magisk vis. Kommer indenfra der. I en meget hård duel med Philippe Lander. Ja, det er en halv. Det er en inderside. Han drager over i det lange. Bare føler den og bruger det skru, der er i bolden. Og så bliver der sagt her på Lyngby Stadion til holdkammeraten fra Brøndby, Duamisi. Lille kanal der, glimrende. Hvad så? Straffespark. Fremragende aktion fra Risa Duamisi. Advarsel til FC Midtjyllands Christoffer Olsson. I dag iklædt svensk U21-dragt. Det er altså en mand, der kommer ind og stempler ind fra anden halvleg start. Risa Duamisi får bolden fra Christian Nørgaard og følger sig med her. Lille tunnel. Bandespil med Mikkel Dessler og straffespark. Han er vel en engelsk billig. Men han tager armen tilbage. Lad sig falde. Duamisi klogt lavet. Den første aktion fantastisk. Og det er Nikolaj Brock Madsen fra Randers, der kan blive dobbelt målscorer for Danmark. 7 minutter ind i anden halvleg. Andet straffespark i den her kamp. Det første til Danmark. Over for Andreas Linde. Sikkert sparket ind. Sikkert af Nikolaj Brock Madsen. Det er altså en angriber, der i dag i Lyngby har fået fat i en stor megafon og råber ud til Jes Torup: jeg er klar. Så er det godt være, at Troels Bæk han vil sætte en blank 20'er på, at det er Yusuf Poulsen, der starter i åbningskampen mod Tjekkiet. Det kan simpelthen også sagtens være. Der mangler lidt bevægelse og beslutsomhed. Godt pres. Bold i dybden, god bold i dybden, afslutning og scoring, udligning for svenskernes Simon Gustafsson fra Hækken. Kommer ud af en situation, hvor Lasse Wien ikke får afleveret, eller slået den i dybden til Dessler. Men Kontes. God aflevering der i dybden, og Frederik Sørensen lige akkurat. Ikke i en position, hvor han kan nå at vende sig, og også må vi sige tørt sparket ind af Hækken-spilleren Simon Gustafsson. Scorede også i svenskernes seneste testkamp mod Rusland.